Og så tænder det ikke, og så sker der solen. Ja, det er jo 3 minutter, når jeg ud i her. Der er motor ligger. Fik. Ja. Nej, Tine har ikke været der. Burken har aldrig været. Så bliver vi til rådplads. Lidt til skattejagten, ja. Men de er ikke så små, så de har fået cyklerne med. Eller de er ikke så store her. Så de har fået cyklerne med. Det går lige, det er i orden. Ja, efter mormor. Jan, I har taget forholdet ned og gået walk and smile. Hvorfor har I gjort det? Ja, omstændigheden har nødt os til at blive hjemme i landet siden få år, da det var corona eller covid-19. Og så måtte jeg afslutte min tur i Tyskland, som har blevet gået en todagsmarsch i Fulda i Hessen siden 16 år. Nu har jeg samlet med dig, og nu er det tid til Danmark igen at lave rejsen over Østersøen. Jens, så du er kommet i Nakskov hos Vandreforeningen Strejferen rigtig mange år. Før 44 år. Ved du, hvornår det startede? Ja, det startede 1980. Et år gammel var klubben dengang. Jamen, du må også finde det dejlige at gå i Nakskov. Ja, det er det også. Det er hjertelige mennesker, simple mennesker, normalt, varieret, og det står i hjertet af livet og deres udfordringer, men det bliver simple mennesker med et hjerte at sige velkommen til gæster. Det gør ingenting, hvem det er bare velkomne. Og så kan man opleve den rene natur her på øen Lolland. Ja. Det er ikke en støj med fabrikker og så alt, det er bare simpelt. Og så har man lidt grøn natur omkring byen, og den tiltrækker mennesker. Ja. Nå endda, hvor langt har du gået i dag? I dag var det 5 kilometer, i 3 timer og i en kvarter. Ja. Så det regner vi 1,5 til 1,6 hver time. Og det er nok en masse, for der har været tider for et år siden, at jeg bare gik 600 meter i en times tid. Så det er allerede det dobbelte, så jeg klarer det i det.
on the map. Er der fri bane? Så kan I kigge til venstre. Det er helt fantastisk. Du kan bare ikke danse på den her. Der står Ja, den er nok ikke der. Nu skal du se, du skal også lige krydse af, Nelle. Så skal du også krydse. Ja, Nelle, det er den der. Ja. Det er så fint, du. Så fint. Super. Så skal vi finde post 4. Post 4? Ja. Hej. Og jeg bamser så der, ja. Har du findet sådan en? Der er bare hardt. Men mormor? Ja, nu skal jeg hjælpe dig. Mormor, vi mangler den sjove. Mormor, vi mangler den der og den der. Og tusind tak. Ja. Jeg må bare lægge 0. Så tager du lige din hjelm på, du. Det er ja, fint, bare Mikael. For en lille. Så vil jeg hjælpe dig med at holde. Sådan, du. Ind i en lille. Ja. Okay. Så går vi lige sådan her. Det er så fint.
alle løjser, og I har fundet dem? Ja. Det var sørme med fornemt. Og I, så må I vælge en pakke. Ej, så får I begge to hver en præmie. Hvor er I heldige? Ja. Hvor er I heldige? Ja, jeg er så heldige. Skal vi gå hen og skide og pakke op? Vi må se. Det er der, så det kan I bedre for mig. Så bliver de gode venner. Ja. Det ligger jo sådan, at vi havde en hovedgevinst, så hvor der skulle trækkes løg på alle børnestartsportene. Men det er jo ikke særlig svært, tænker jeg. Så derfor så får I den her også. Men det skal mor nok klare til sit pæne takkekost. Har du drømt om hele vejen rundt, ikke også, og vinde præmien? Ej. Og hvad var det der? Det var præmien. Det har I vundet, ikke? Ja. Kig. Ja, den må I dele. Ja, I har vundet, ikke også, Pia? Ja, vi har vundet. I har vundet. Det er det, der står. Det var nok lidt. Ja, nu skal vi se. Det er gavekort. Ja, eller lejekort. Vi har vundet 200 kroner. Ej, hvor dejligt. Du kører bare.